Nej! Møller! Skal jeg have en tur med kølingen? Møller, du er sindssyg i hovedet, ved du godt det? Ja. Med køllen for jer. Næste afsnit er i morgen aften. Godnat. Okay, jeg zoomer lige ind på dig. Hej Møller. Der var en Brightonfield. Og Kenneth. Sig hej. Hej. Det er shit, eller? Fuck dig! Hold da kæft. Giv ham lige en omgang med køllen, eller? Nej! Drop det! Det er på dagens afsnit af Hvem vil have kølle i røven? Vi vender tilbage i morgen aften, hvor det bliver mere hæftigt foran. Hvor skal vi lege med kugler og vand? Er det godt? Tror du virkelig, jeg stopper det her, mand? Ja. Idiot. Jens! Ja. Jens, hvor er det gik? Ja. Hej Jens! Hvad så? Har du en lille... Ja, har du en lille på grønlandsk? Hvad skal jeg sige? Bare sig et eller andet. Han er net kun nøgen. Hvad betyder det? Noget med, at du er nøgen. Ja, det er godt, Møller. Vi ses i morgen. Okay. Og hvad siger du så også? Til mig? Du er syg i Badrilare. Noget med, at du er syg i hovedet. Møller, du er dum i hovedet for helvede. Hvad betyder det, Jens? Hvad? Hvad betyder det? Det er så lige før. Ja. Vi ses i morgen. Ja, du skal jo sige, hvad skal jeg i morgen? Han er noget i søvn. Og det betyder? Du skal til fysik. Og hvad siger man så? Han er noget i søvn. Nej, jeg mener, hvad gør man? Man siger vel held og... Held og lykke. Tak, Jens. Hvad siger du, Kenneth? Lille chille, når man. Jeg kan ikke engang se dig. Der har vi ham. Skal vi lige lidt tættere på? Den lille møgunge, hva'? Hvad så, Kenneth? Skal vi lige have til? Ja, den her! Hvad er det? Du kølle igen? Ring med støv kølle. Det sagde din mor også i går. Okay, nej, det er ham, der det sammen i vores familie, som sagde min mor i går. Han har boldet min bror, godt slået ham på mig. Hvad? Nej, er I dum? Vandkamp! Stakkels springefelt. Nej! Min mor var ikke springefelt. Du står lidt til hjemme nu, hva'? Nej, jeg ved ikke. Jeg tror, vi går over til noget musik. Ja, ikke her, man. Så er der pausemusik. Tag et billede med. Jeg kan ikke finde ud af, hvor fanden man skal. Jeg kan ikke tage et billede lige nu, din nød. Det her er en film om dramati. Hvad fanden er det for en finger? Hvad sker der for fuglen? Ej, fy for helvede. Skal vi have noget pausemusik? Hvor fanden sætter man den her ind, så der er lyd? Kan du finde ud af det? Det gør du der, hvor du snakker. Det er her. Så er der pausemusik. Så er der pausemusik. Så er der bollet på snakke. Og vi er tilbage. Kenneth! Ja. Nu skal vi til dig igen. Nej, der skal mig. Der skal jeg ud af. Laver dyret. Så er der Møller. Hej Kenneth. Kan I sove godt? Hey, vent da. Kenneth. Det er Møller for helvede. Nej, ikke ske. Møller. Jeg slukker bare lyset, så der er lidt pausemusik til. Der er børn, der ikke kan tåle det her. Jens! Hey! Møller! Jens! Hey, den her musik. Hey, hvor bliv ved, fordi der er god musik på. Nej! Nej! Det er efter. Det er efter. Jeg spiller efter. Lige nu. Han skal have den. Han var det, Kenneth.
Jeg kan ikke se dig lige nu. Lad være. Jeg synes op noget. Tak for noget. Og hvad spørger du om nu, din idiot? Kender du på? Jeg kan godt lide det. Og jeg så studerer fysik. Åh, det er flot. Det skal vi næsten slutte af med, og sådan en sang. Nej, det er dumt, det der, Møller.